2014 er snart slut, og vi gør os klar til at springe ind i år 2015. I år 2014 skete der meget. Vi fik længere skoledag og mindre fritid. Vi i 4. klasse er helt udkørende, når vi kommer hjem fra skole og kan ikke nå at lege med hinanden. Mange på skoler taler ikke ret pænt. Jeg håber, når vi går ind i det nye år, skal man tænke på, hvordan man taler til andre, og sådan man taler til andre, er nok også det, man får igen. Jeg har oplevet, at mange af mine klassekammerater er gået ud af klassen. Nogle er flyttet, andre er bare flyttet skole. Og jeg synes, det er træls, at vi mister så mange. Jeg håber, at der kommer nye klassekammerater. I 2014 har jeg nået meget. Jeg synes specielt, at jeg er nået meget langt med svømning. Jeg startede til svømning efter efterårsferien og er allerede på det næststørste hold i Ebeltoft. Men jeg håber, at jeg bliver bedre i år 2015. Jeg var på Mallorca for første gang i år med min familie. Det var skønt, alle var glade dernede, og det var en god tur. Jeg håber i år 2015, at min hund Lorax bliver rask, fordi han går rundt og hoster, og jeg synes, det er synd for ham. Jeg synes, at mig og mine venner har haft et godt år. Vi har været søde ved hinanden, men selvfølgelig har der også været nogle små skænderier. Jeg håber, at vi kan ringe mere sammen i år 2015, for jeg har oplevet, at det har været lidt svært at ringe sammen nu, når vi ikke har så meget tid. Men selvfølgelig vil jeg gerne ønske alle mine venner et godt nytår. I år 2014 kom Ebola igen. Vi prøver alle sammen at hjælpe til i Afrika med at få Ebolaen stoppet. Mange dør dernede, og jeg synes, det er synd for alle dem, der har børn. Jeg ønsker for os alle sammen, at Ebola stopper med at udvikle sig, og at alle bliver raske i år 2015. Det var alt for i år. Gud bevare Danmark.